Det gode ved at bo tæt på uni er, at så bruger jeg ikke særlig lang tid på transport. Altså, jeg kan bare snuppe cyklen, når jeg vil, og så har jeg masser af tid til at indrette min morgenmad til Instagram og tage gode billeder. Det er virkelig fedt, at der ligger en Fitness World på vej til uni. Så kan jeg lige få presset den her træningsselfie ind for morgenstunden. Efter sådan en god træningsselfie, så har jeg en masse energi til at klare den her lange dag på uni. I går var jeg ude for at give blod, men min mobil var løbet tør for strøm. Men så er det jo rigtig godt, at jeg i dag for eksempel mellem to forelæsninger lige kan køre herud og så lige tage et billede til Instagram. Fra uni er der heldigvis ikke særlig langt ned til caféerne ved åen. Og det er godt, fordi så kan jeg tage en masse billeder, hvor jeg ser rigtig social ud. Jeg har godt nok ikke tid til at blive, fordi jeg skal hjem og læse til i morgen. At være studerende på Aarhus Universitet er klart det bedste, jeg har gjort for min Instagram-profil.